Ja, hej med jer. Jeg har lige startet på at fodre min curry carp og hovedet. Og de lever ellers faktisk sådan set et halvt år uden foder, hvor de bare går og græsser og spiser de insekter, der er i søen. Søen består af sådan to store, dybe grave i hver sin ende på 1,25 m. Og hen for enden her er der en pumpe koblet til nogle trapper. Og de gør egentlig bare, at den kører hele stille og roligt hele året rundt. Når det er vinter, så pumpen nede på 1,25 m, den fryser egentlig ikke til. Den tager vand med derhen og holder det, sådan at hele søen er afgasset, eller hvad skal man sige. Det lukker i hvert fald ikke helt ned. Det her filter herovre, det skal jeg fjerne på en eller anden måde, eller integreret, så man ikke ser det så meget, som man gør nu her. Det har stået sådan nogle år nu. Jeg skal til at bygge terrassen om her i år, så på en eller anden måde, hvis jeg kan få det integreret der, vil det være fint. Ellers så er søen her, jeg ved ikke, mange liter der er i, måske 10.000 liter eller sådan noget. Og der er en 14 koi fra helt små op til store, som jeg har haft i snart 10 år, gætter jeg på. De er købt i helt små udgaver i under 10 cm. For jeg tror, jeg gav 250 kroner for alle sammen, så det er ikke nogen sådan de luxe køjkarper på nogen måder. Men det gør heller ikke noget. Søen er heller ikke perfekt, så det passer sikkert meget fint sammen. Russerne er, at de trives, og de har det godt. Som man kan se, så er det grønne ved at være sådan groet op omkring, og det skygger lidt, så for ellers har man altid et bøvl med grønne alger. Det er simpelthen drønirriterende, og det kan få enhver køjkarpesø ejer til at stoppe med sin hobby. Men ja, jeg har godt nok rullet mange kilo alger op, det må jeg nok indrømme. En lang træpind, men til bare at rulle algerne op er en udmærket måde at fjerne det på. Og ellers så må man slås med det. Men om man helt kan undgå det, ved jeg faktisk ikke. Det kræver nok et kæmpe filtersystem, så der ikke er nogen næringsstoffer. Blødt vand, primært regnvand, kan også holde lidt nede, så hvis man skifter meget vand ud med frisk vand med høj kalkindhold, så gror de helt åndssvagt. Der er også nogle prøver med salt, og der er godt nok mange rod, men jeg synes ikke rigtig nogen af dem holder, altså dem er indholdet. Som sagt, så fodrer jeg først, når det blev varmt igen. Det vil sige, nu er det så juni måned, jeg starter med at fodre. Ellers så har jeg egentlig... Ja, så er de faktisk gået et halvt år uden mad. Hen over vinteren. Og... der får de ikke noget. Altså, der står bare nede på bunden. De er egentlig i super god foderstand, så de må æde en masse alger og... insekter og alt muligt, så det er ikke noget problem. Som foder for tidligt, så går det mange gange galt. Ja, men jeg tænker ikke, der er så meget mere at sige om det, så fodring er startet, og foder er købt over i Plantorama, og det er noget af det bedre køjkarpefoder. Lad mig købe det for billigt. Det er noget skidt at give dem, så jeg smutter igen. Hej hej.